Hej, jeg hedder Mette Bode, 40 år gammel, formand for Beton Øst, 7130. Jeg står for de timelønnede betoner i in-situ beton og elementmontage. Sørger for, at de har, hvad de skal bruge, og tingene glider. Jeg er på Rolighedsvej ved Campus, hvor vi... jeg har kun været med til at lave Noli-bygningen, men vi har lavet bundplade, fundamenter og hele elementmontagen herude, og en rampe til P-kælderen. Jeg synes, det er imponerende at se i løbet af kort tid, hvor store bygninger der kan gå fra at være et hul i jorden, og så 3 måneder senere, så står der flere lejligheder. Der skal 2 dæk på, og så skal vi overbeton på. Okay. Men jeg ved ikke, hvornår de er færdige med det. Nej, okay. Og så skal vi have... Så i onsdag morgen støber vi 2 skakter over oven på taget. Ja, jeg har lavet en aftale med gruppe, at jeg beskriver noget med ind over den her. Med de der pumpe. Ja, jo. Jeg elsker, når tingene lykkes, og se mine folk er glade og stolte af det, de har lavet. At køre en tur gennem København og se byggerier, man har været med til at lave, det er jo mega fedt. TG Jensen er en super god arbejdsplads. Der er plads til et liv ud over arbejde. Vi respekterer alle sammen hinanden, om man er pladsmand, byggeleder, projektchef eller betoner. Jeg mener, at alle bliver hørt, hvis man har noget på hjerte. Så hører man på hinanden. Jeg har kun været ved CG Jensen i 1 år, og det er mit første projekt, jeg er med på, som er en totalentreprise. Det har jeg ikke prøvet før, og er mega fedt, at vi har vores bordskæreafdeling og vores anlæg og alle divisioner, der kan arbejde sammen, og man kan trække lidt på hinanden. Jeg synes, det er vigtigt, at vi alle sammen er glade for at komme på arbejde hver dag, og at vi alle har det godt i sjakket sammen. Og jeg synes, CG Jensen tager sig godt af alle medarbejdere, og der er plads til forskelligheder. Det, jeg kan lytte mig lidt til ved mine kollegaer, er, at det giver et bedre samarbejde og en anden tone på byggepladsen, at der både er mænd og kvinder. Så det vil jeg da helt klart opfordre flere virksomheder til at få nogle flere kvinder ind i byggeriet.